Jeg har rendt land og rige rundt de sidste 2 år og forsøgt, implementeret Prom i en frygtelig masse hospitalsafdelinger, nærmere bestemt 10. Det er implementeret blandt 5 afdelinger, der behandler lungekræftpatienter, og 5 afdelinger, der behandler prostatakræftpatienter. Og det, som jeg vil med det her oplæg, det er at fortælle noget om nogle af de organisatoriske barrierer, der er for at implementere Prom i en klinisk kontekst. Og hvad det er, der motiverer dels ledere, læger og sygeplejersker, og dels patienter til at indgå i sådan et projekt her. Og hvis der er en ting, som jeg gerne vil have, I tager med her i dag, så er det, at ideen bag Prom, synes jeg er genial. En ting er at have en god idé, noget andet er at få det til at fungere ude i dagligdagen. Og der er rigtig, rigtig mange tandhjul, der skal spille sammen for, at det her det skal lykkes. Så jeg er sikker på, at vi er på vej, men vi skal have virkelig meget fokus på implementeringen af systemet her, hvis det skal lykkes. Mit oplæg det er bygget lidt op omkring, jeg vil ganske kort fortælle om ideen, som vi har implementeret, så vil jeg fortælle om implementeringsprocessen, og til sidst så vil jeg fortælle noget om, hvordan vi så har fået de succeser og ikke-succeser i projektet. Men først lidt om ideen, og det er ganske kort, fordi både Niels Henrik og Helle og Ole har alle sammen været inde på konceptet. Det her det er en måde at illustrere forløbet på med en patient, der laver Prom-besvarelser. Det er Jens Andersen, han er diagnosticeret med prostatakræft, og ligesom Ole, så er han blevet opereret. Vi beder så Jens her om at svare på Prom 4 gange i forløbet, før og efter han blev opereret, og så i hans opfølgningsforløb, det som måske nogle af jer kender som kontrolforløb. I dag der hedder det opfølgningsforløb. Og det, som vi beder Jens om, og måden vi bygger det op på, det er, at på det her tidspunkt ved 3-måneders samtalen, så er det netop, at man bruger Prom som dialogstøtteværktøj. Altså, man bruger det til at understøtte kommunikationen mellem lægen og patienten, når de sidder over for hinanden i konsultationen. Det illustreres ved den her Oplæg-oversigt, som I har set. Den vil jeg ikke gå videre med. Når vi så når til opfølgningsforløbet, så er det jo normalt sådan, at alle patienter, de kommer, vanen tro, de kommer til kontrolopfølgninger for at se, om der er et recidiv af sygdommen. Og det vi så har gjort med Oplæg-systemet, det er, at vi så har sendt et spørgeskema ud i stedet for. Og der har sygeplejerskerne på de forskellige afdelinger så har kunne stratificere patienten til at blive håndteret enten via brevsvar, via telefonkonsultation eller bookes til en almindelig ambulant konsultation. Og tidligere var det jo sådan, at alle patienter de kom til en lægekonsultation, men med det her projekt for prostatakræft, der har vi formået at få stratificeret det på en måde, sådan at 33% får brevsvar, 47% de bliver ringet op, og 20% de får en ambulant konsultation. Så det er noget af en omfordeling af ressourcer, og når vi så spørger patienterne, så er det faktisk 60%, som helst ønsker at holde sig langt væk fra sygehuset, når de først er færdigbehandlet. Og patienterne de har altid mulighed for at overrule og sige, at jeg vil gerne ind på sygehuset, også selvom jeg egentlig har det godt. Så det var ideen, ganske kort. Hvordan har vi så implementeret det? Jo, altså, vi startede med 10 afdelinger, og for at vi ikke skulle ud og opfinde et nyt system på alle 10 afdelinger, så udvalgte vi 2 testafdelinger, som ligesom skulle være primus motor på at idéudvikle, konceptudvikle og sådan noget. Det gjorde vi i Aarhus, og vi gjorde det i Herlev, på Herlev, for henholdsvis prostata og lungekræft. Og det vi gjorde på de her 2 afdelinger, det var, at vi startede med et fælles kick-off, hvor alle parter var inviteret, hvor vi ligesom kiggede hinanden i øjnene og sagde, det er det her, vi gør. Så ude på de 2 testafdelinger, der arbejdede vi i arbejdsgrupper med læger, sygeplejersker og patienter, hvor vi sammensatte et spørgeskema, som alle var tilfredse med, i hvert fald på det tidspunkt. Så kan man altid ændre spørgeskemaet, fordi det er nødvendigt, når man begynder at teste det af. Så beskrev vi arbejdsopgaver, både for lægerne, både for sygeplejerskerne og også for patienterne. Hvad skal man gøre på visse tidspunkter i forløbet? Så i samarbejde med Oplæg, så opsatte vi platformen, den tekniske platform, og fik lagt de her algoritmer ind i systemet, farvekoder, som Niels Henrik han har talt om.
Et brændende punkt, det var den her undervisningssession, hvor det fra start i projektet, der havde vi fået udpeget nogle ambassadører blandt klinikerne. Både en blandt lægerne og en blandt sygeplejerskerne, som ligesom skulle varetage opgaven med at få formidlet og undervist sine kollegaer. Og jeg vender lige tilbage til, hvor afgørende det er. Så gik vi ellers i gang med at pilotteste. Og det forløb fra november 13, hele den her designproces, den forløb fra november 13 til august 14. Og derefter så tog jeg ellers min rygsæk på ryggen og rejste rundt i landet, ud på de øvrige 8 hospitalsafdelinger og udrullede projektet, som Niels Henrik sagde, jeg ikke skulle sige. Men nu havde vi jo ligesom en færdig værktøjskasse, som vi havde udviklet i trin 1-6, som vi så kunne rulle ud til de øvrige 8 afdelinger. Og grunden til, at vi gør det sådan, det er, at vi ved fra tidligere erfaringer med Amboflex, at det ikke er nødvendigt at lave en ny Amboflex til et nyt hospital. Det er sygdomsspecifikt de spørgeskemaer og de arbejdsgange, som hvad kan man sige, tilhører den konkrete situation. Så der er meget få variationer og ønsker til fra afdeling til afdeling, hvad de vil have af ændringer til systemet. Så derfor, vi havde en Amboflex for prostatakræft, vi havde en Amboflex for lungekræft, og det var egentlig dem, som vi rullede ud på alle afdelinger. Og det, som så er 3 ting, som jeg vil sige, der har været afgørende i den her implementeringsudrulningsproces, det er, at vi fra start kiggede lederne i øjnene. Vi havde et opstartsmøde, hvor vi blev enige om, hvad kan man sige, hvor mange ressourcer er der nødvendige for at implementere sådan et system her, og hvordan prioriterer vi opgaverne, når vi først går i gang. Det skal man gøre endnu mere, end jeg har gjort i det her projekt, fordi retrospektivt finder man ud af, hvor vigtigt det er, den her sign-off. Og at man hele tiden har ledelsen at gå til, hvis der er noget ude i klinikken, som ikke fungerer. Så første gode råd. Anden gode råd, det er at få udpeget de her ambassadører blandt klinikerne. Det skal være en læge, og det skal være en sygeplejerske. Jeg er ked af at sige det, og jeg håber ikke, at jeg træder nogen over tæerne, men lægerne er de vigtigste. Det er dem, som ofte sætter dagsordenen i en afdeling, også nogle gange over lederne, har jeg lagt mærke til. Så det er vigtigt, at man har nogle frontrunners blandt lægerne. Nogen, som tager ejerskab, og nogen, som har lyst til at tale positivt om sådan et projekt her, har lyst til at bruge det og være et godt eksempel. Og så den tredje ting, som jeg vil sige som et godt råd, det er teknikken. Undervurder for guds skyld ikke teknikken. Det tager lang tid at få integreret sådan noget her i de eksisterende systemer. Bare i Region Hovedstaden, der stod vi over for den udfordring, at inden de overhovedet logger ind på Amboflex, så er der 10 andre systemer, de også skal logge ind på. Og det betyder jo selvfølgelig, at det bliver nedprioriteret. Så hvis det i forvejen er besværligt overhovedet at komme ind på systemet, så gør man det ikke. Og en anden lille detalje, så sidder nogen her og bestyrer wifi-systemer på de forskellige sygehuse, men det er også en pine at få wifi-systemerne til at være stærke nok til, at patienterne de faktisk kan sidde og svare på de her spørgeskemaer. Så ledelsesopbakning, ambassadører blandt klinikerne og teknikere, eller det tekniske, det virker. Godt. Så vil jeg fortælle lidt om, hvad det så for nogle succeser, vi er nået frem til, og hvad for nogle barrierer, der har været for at nå derhen, og drivkræfter selvfølgelig også. Jeg vil tage udgangspunkt i de her 3 aktører, som jeg har været inde på tidligere, ledere, klinikere og patienter. Måden, som jeg klart opfattede, at det her system det bedst kan sælges på til klinikere, det er ved at bruge ordet patientinddragelse. Det er buzzword for tiden, og det er det, som samtlige ledere ude på de her 10 hospitalsafdelinger, de ønskede at forbedre. Det var øget patientinddragelse. Og derudover, den venter vi lige lidt med. Nej, det gør vi ikke. Derudover så var det også den her parameter hernede, der hedder ressourcer. Og I kan jo nok regne ud, at hvis vi fjerner eller flytter lægeambulante konsultationer over på sygepleje og patienthænder, følger dem via spørgeskemaer, så flytter vi også nogle ressourcer fra lægerne over på sygeplejerskerne, og vi får frigjort noget tid blandt lægerne.
til at de for eksempel kan gøre lidt indhug i ventelisterne, for eksempel. Så det var helt klart også et incitament blandt lederne til at indgå i sådan et projekt her. Når vi så ser på klinikerne, så den afgørende faktor, det er tid. Hvordan får vi lægerne til at bruge sådan et system her, blandt alt det andet, de også skal lave? Og der vil jeg sige, det afgørende for at få engageret klinikerne, og især lægerne, det er, at det er klinisk relevant. Og nu siger jeg, at især lægerne, det gælder selvfølgelig også sygeplejerskerne, men lægerne og sygeplejerskerne har forskellige opfattelser af, hvad der er klinisk relevant. Og det udmønter sig eksempelvis i, hvordan spørgeskemaet er konstrueret. Det var sådan, at lægerne de er meget interesserede i at have en meget stærk bivirkningsprofil. Altså nogle spørgsmål, der spørger en helt specifikt til, hvor alvorligt er problemet, hvor længe har problemet varet og så videre. Det som Helle og Christina og Åse arbejder med i Mamma GoPro. En stærk bivirkningsprofil, således at de kan tage beslutninger omkring behandling på baggrund af besvarelserne. I forhold til sygeplejerskerne er det jo selvfølgelig også relevante domæner, men det er også for sygeplejersker relevant at høre om helhedsperspektivet på patienten. Høre om, hvordan de i øvrigt har det. Høre om, hvordan de klarer relationen til konen derhjemme, hvis potensen den er gået lidt af fløjten osv. Så sygeplejerskernes interesse i spørgeskemaet er anderledes end dem lægerne har. Og så er det så selvfølgelig også, som jeg allerede har nævnt, helt essentielt eller at den her platform, hvor spørgeskemaet den ligesom er afbildet for klinikeren, at den er let tilgængelig. Let tilgængelig i, at man har let ved at logge ind. Det er svært nok i sig selv. Og let tilgængelig i måden, det bliver præsenteret på. Altså, at det er pædagogisk og illustreret grafisk, sådan at man hurtigt kan få et overbliksbillede over patientens helbredede problemer. Og der synes jeg, at de mange systemer, som efterhånden eksisterer både i Danmark og udland, at Amboflex er et rigtig godt bud med de her farvekoder, som er meget intuitive. Ja. Så i forhold til patienterne, hvad er det, der motiverer patienterne? Som både Ole og Helle har været inde på, så er patienterne, de er meget velvillige til at indgå i sådan et projekt her. De vil rigtig gerne, der er patienter, der taler om, de vil rigtig gerne være med til at komme til i den her værktøjskasse, som klinikerne de arbejder med. Og så kan man sige, ja, men de er måske sådan lidt handicappede i forhold til computere. Det er der selvfølgelig nogen, der er, men størstedelen, de finder en løsning. Så har de et barnebarn, de får til at svare på spørgeskemaerne for dem. Eller så er der nogen, der har været ude og købe en computer. Så man skal ikke være bekymret for, at patienterne de skal nok få løst det her problem. Det, der er afgørende, det er, at klinikerne de gider at kigge på deres besvarelser, når de har brugt tid på det. Og det er faktisk det største problem, vi har haft i projektet. Det er, at vi har fået patienterne til at svare på spørgeskemaerne, men projektet er ikke blevet implementeret i tilstrækkelig grad, at det er blevet en naturlig arbejdsgang og vane, at klinikerne de har kigget på besvarelserne, patienternes besvarelser. Og så næste gang, så gider patienterne ikke svare igen. Det er jo meget naturligt. Ja, skal jeg lige se, hvordan tiden ser ud. Fint. Det var nogle af de motivationsfaktorer, der er for at få de her aktører til at bruge systemet. Og I kan, som der også blev nævnt tidligere, læse meget mere i den evalueringsrapport, som vi har udgivet her i februar 2016, som I kan finde inde på cancer.dk/prom, og der ligger også nogle eksemplarer med i indgangen. Men der står det her meget, det som jeg fortæller om nu, det står meget mere detaljeret. 138 sider, hvis I gider læse det. Men ganske kort opsamling. Ledere, opbakning og prioritering af ressourcer, især i starten af projektet, det er ultra vigtigt. Det at få identificeret nogle ambassadører, som har lyst til at motivere og engagere sine kollegaer, er ultra vigtigt. Og så skal man også bare tro på, at patienterne de gerne vil, og de kan, fordi det kan de godt. Og hvis de ikke lige har de nødvendige adgang til IT og så videre, så finder de en løsning på det.